Hej YouTube, og velkommen til den her 10 millioner squat builder. Det har jeg virkelig glædet mig til. Det har jeg prøvet virkelig... det har været virkelig sygt at spille med det her hold, så jeg håber virkelig, at I kan lide det. Så ja, lad os gå ind her. Jeg kalder det bare 10 millioner, fordi... Altså det her hold, det er jo sygt og hovedseriøst. Jeg har aldrig spillet med sådan et... så dyrt et hold før, så det er virkelig... sjovt at prøve, så jeg har aldrig troet, at jeg skulle have sådan et hold her. Jeg går med 4-1-2-1-2, fordi det er min yndlingsformation, jeg har spillet i 14, så lad os komme i gang. På målet har vi Casillas. Casillas, seriøst. Jeg troede nok, jeg var den sygeste målmand, jeg nogensinde har prøvet. Det er han ikke. Casillas er bedre end ham, det synes jeg personligt. Jeg havde endda nøjere. International Man of the Match. Casillas var bedre end ham, så han er virkelig den bedste målmand, jeg spillet. Så går vi med Dani Alves. Dani Alves har jeg altid kunne lide. 90 i pace, 81 i pass, 83 i dribling, som er virkelig, virkelig godt for en højre bar. Med Sergio Ramos. Sergio Ramos, seriøst. Han er hurtig, 80 i pace, 84 i defending og 86 i heading. Sergio Ramos, han redde mig hver eneste gang. Ham og Casillas redde mig i hver eneste kamp. Seriøst, det her forsvar er det bedste forsvar, jeg nogensinde har fået, seriøst. Sergio Ramos er god til heading, han hætter bolde ind. Også for dig, og han er hurtig, så det er ikke lige stikninger, men de andre kan spille på. Så har vi International Man of the Match, det er jo Kudin. Med 89 i defending og 88 i heading, som også er godt, hvor han er god til heading. Men han er bare ikke hurtig som Sergio Ramos, så det er altid Sergio Ramos, der skal bakke op på ham bagfra, så der kommer en stækning over ham, så det er ham. Men jeg har skruet flere af hovedsløsmål med Kudin, og han er jo rigtig god. Så her går vi med Marcelo. Hvem skulle ellers spille? Det kunne også være Luis, men Marcelo er den bedste venstre back i spillet, synes jeg. Han er bedre end hans inform, synes jeg selv. Han er 82 i pace, 80 i pass, 84 i dribling og 81 i defending. Han har nogle gode stats, også 70 i heading, hvor han er så lille. Men han er bedre end han ser ud på kortet, synes jeg selv. Jeg synes, han skulle have en bedre rating. Så går vi med Iniesta. Iniesta skulle lære at spille med først. Han er mere sådan bare for at spille den rundt. Kan jeg se, han er 91 i passing og 91 i dribling, så han kan meget blande på midten. 75 i pace er ikke så dårligt, men han er den playmaker, kan man godt sige. Man skal lære at spille med ham, fordi han er lille. Han bliver nemt skubbet af bolden, og han kan godt lave mange fejl, så du skal lige lære at spille med ham, for at sådan være sikker med ham. Så har vi Di Maria. Di Maria er syg i hovedet, syg. Han minder mig faktisk lidt om Ronaldo, selvfølgelig er Ronaldo 50 gange bedre end ham, men han minder lidt om Ronaldo. Han er 90 i pace, 83 i pass og 86 i dribling, 88 i shoot. Så det er virkelig godt. Han spiller meget ude på højre midt, og så kan han også komme meget ind til angrebet, hvor han faktisk får nogle stikninger for mig og får målet, hvor faktisk en flad spilling, altså med jorden ikke høje stikninger og sådan, ja. På centraloffensiv midt, der har vi Inform Dos Santos. Virkelig, virkelig god spiller at spille med. Han er 87 pace, 82 shoot, 84 pass og 90 dribling. Ham der, han dribler sådan en gud, mand. Og han shoot, det er hans skud, jeg forstår ikke det bedre, seriøst. Hans finesse skud langt ud fra, det æder med mig sygt, hvor god han faktisk er på det. Så jeg vil gerne anbefale ham, han er virkelig god. Han er faktisk ikke så billig, jeg gav 80k for ham, og det er virkelig sygt god, han er så vildt. På den ene angrebsplads har vi Neymar. Neymar, den tredje bedste spiller, jeg nogensinde har spillet med. Han er virkelig, virkelig god. Han er 90 i pace, 80 i shoot og 92 i dribling og 76 i pass. Men det mest vigtige ved ham er, at han er 5-star skiller og 5-star weak foot. Det er sygt, at han er det. Jeg synes, at mere Ronaldo, han fortjener også at 5-star weak foot, men Neymar, han er syg hovedet. Altså, seriøst, han føles som... Altså, for eksempel, hvis du finder med ham, så er han er meget svag i det der, der er udlæmpen ved ham, men ellers... Når han dribler, så kan du føle dig meget sikker på det, fordi der er så mange som andre faktisk, der skiller som Busufa og Di Alessandro og sådan nogle, hvor de bare taler bolden og må vende over sådan noget. Men jeg synes, Neymar, han er meget sikker på det der.
På den anden angriber plads har vi Messi. Vi har fucking Messi. Ja, så jeg synes, at Messi, han er god der, fordi han har 92 i pace og 89 i shoot, 84 i pass, men det vigtigste det er, han er 96 i dribling. Han er næsten 99 i dribling, ham der han dribler som en gud. Seriøst, han scorer mega mange mål for mig, han er faktisk meget på stikningerne. Hvor han vinder mere end Neymar, selvom han er lige så svag som Neymar. Så vinder han mange af de stikninger, ved han løber og ligger i centerbomber. Så har han den, og hans dribling stat til syge ud. Så. Men han er bare 4 stjerne skiller, det er lidt nødvendig ved ham. Så han har 5 star, så kunne det være for syg. Ja. På den sidste plads har vi... Han er jo main man of the squad. Cristiano Ronaldo. Bedste spiller i spil. Bedste fucking spiller i spil. Han er så fucking syg ud. Jeg har aldrig spillet med en bedre spiller nogensinde. 93 pace, 90 shoot, 79 pass, 91 dribling og 86 heading. Altså, alle hans stats er bare syg i hovedet. Altså, han har pace. Du kan også se, at han spiller sygt godt på angreb også. Det er det, jeg har brugt ham meget på her på det sidste, hvor jeg bare skifter Dos Santos ud på venstre midt. Og så putter jeg Neymar ned på central offensiv, og så putter jeg Ronaldo op på angrebet, fordi han er syg i hovedet på angrebet. Du lægger stikningen til ham, og han bliver ikke skudt af bolden, ligesom Messi og Neymar. Han holder på bolden, fordi han er strength, og så er han jo så pacey, at han bare, det er bare at løbe derudad, og så kan du skille med ham. Han er den bedste skiller, sammen med Ibrahimovic. Men jeg synes stadig, han er bedre end Ibrahimovic, fordi jeg kunne lide ved ham, at han er pacey og har strength, så han bliver skudt af bolden. Og selvfølgelig har han 5-star seals og 4-star weak foot, hvor jeg synes, han skulle være 5-star. Men du kan lægge den ind over til ham, 86 i heading, det giver lige meget, 91 drib er 7-90. Den der hammer, der er den bedste spiller i spillet, altså det kan godt være, at hans rating er 92 og Messi. Lad os komme ind til at spille nogle kamp med holdet. Vi starter op her med kickerflitch i starten af kampen her, hvor Iniesta ligger langt til Messi, og Messi han tager ned, og nu var målmanden en fantastisk mål lige herinde for 1 minut, spillet i kampen, og selvfølgelig laver vi point the sky. Men her har vi så lige Dos Santos her, ligger den perfekt stikning til Messi, som blev fantastisk i den her kamp. Nu på målmanden igen. Det jeg siger med Messi, han løber på stikningerne, og så får han som jeg virkelig anbefaler Messi, selvom han er virkelig dyr. Men her er det så Neymar, som ligger til Ronaldo, hvor jeg havde puttet Ronaldo op i angrebet i stedet. Så laver jeg lige scoop turn, og så tager jeg sådan lige nogle træk, og så plukker jeg. Prøv lige se det skud der. Fantastisk mål for Ronaldo, som har det der skud der. Igen her er det Dos Santos, der ligger den til Cristiano Ronaldo, som skyder igen. Bang, mål igen. Cristiano Ronaldo syg, og Messi bare har spillet gud i den her kamp, man. Og slap af til celebration i dag. Her kommer vi til den næste, det er Neymar her, hvor han ligger ind over, så fader forsvaret for touch. Og det er Dos Santos, der er her til at rette den af og score målet for mig her, til at lave det 1-1. Iniesta ligger ind over, og Sergio Ramos får målet. Sergio Ramos og Godin og Ronaldo kan hætte den. Selvfølgelig er Sergio Ramos og Godin dem, der faktisk kommer op og hætter. Men her har vi Messi her. Målmanden retter Neymar der. Lidt dårligt målmandsspil, men ellers jeg får målet der. Godt mål for Neymar. Neymar her igen, hvor han får målet der. Det var faktisk Dos Santos, der fik målet den her gang, hvor det var fantastisk lidt. Her der er det så Diego Costa, der prøver at få bolden her. Fantastisk redning for Casillas, men Marcelo retter den af. Jeg synes bare, jeg skulle vise det her, fordi det var fantastisk redning Casillas. Jeg synes, I kan se det her hold er virkelig godt, men virkelig, virkelig dyrt. 10 millioner. Så håber I kunne lide den her video. Jeg vil begynde at lave flere videoer, fordi jeg kan se, at folk kan lide mine videoer. Fordi jeg også er i god kvalitet. Men jeg er glad for, at I er så gode, dem der ser, så flinke dem, der ser med. Så bliv ved med det. Og ses. Så hvad skal jeg lave næste gang? Kommentere, hvis jeg har idéer. Måske nye serier, adventures eller squad builders. Måske også nogle FIFA 5 potential player ratings eller noget andet inden for FIFA 15. Så kom med en kommentar, så forsøger jeg at lave det. Peace.